Hjemme hos os har humor bare altid fyldt rigtig meget, og min far var meget sådan en type, at når han kom ind i rummet, så fyldte han rigtig meget, og han var altid sjov. Og, så da han blev syg, så var det, tror jeg, meget naturligt at tage det med, også i sygdommen. Også fordi, at, sådan, at vi havde et behov for stadig at skulle være den, altså, den her samme familie på en eller anden måde. Ikke? Så min far, altså, han var bare stadig sjov, selvom han var syg. Hvilket jo også gjorde det sådan tilladt for os andre at være sjove, selvom han var syg. Og så tror jeg også bare, at han var syg i 6 år, så altså, på et eller andet tidspunkt blev vi også nødt til at stoppe op og grine lidt af hele den her sådan, fuldkommen håbløshed, altså, som vi stod i. Fordi hvis man ikke rigtig kunne grine af det, så havde man ikke rigtig noget. Og det var sådan set ikke, fordi vi grinede af ham, eller det, der skete med ham. Jeg tror bare, vi grinede af hele situationen. Jeg oplevede også, at folk ligesom, altså, på en eller anden måde lidt mere turde spørge ind til det. Altså sådan, fordi at man var, sådan, var mere åben omkring det og godt kunne gøre grin. Altså det der med, sådan, at vi gjorde grin med en far, der faktisk var helt vildt syg, og vi jo ikke vidste, om skulle dø eller leve om et år. Det tror jeg gav en eller anden fornemmelse af, at folk ikke var så bange for ligesom at sådan og spørge og være sådan offersørende og sådan. Og også fordi min far selv var, altså sådan, godt kunne gøre lidt grin med det, ikke? Eller sådan, han fik på et tidspunkt hjertestop af de her kemopiller, han fik. Og der kan jeg huske, at sådan, hele følelsen af, sådan, han kan simpelthen ikke dø af et hjertestop, vel? Altså sådan, nu, han har overlevet kræft, der havde han overlevet kræft 3 gange, ikke? Så hvis han også skulle, altså hvis han så skulle dø af det fucking hjertestop, altså, ikke? Så det var bare så grotesk, og han var som et lille barn bagefter, fordi han ikke kunne huske noget, og han spurgte hele tiden, hvad klokken var, og man var sådan glad for, at han havde overlevet, men samtidig var man også bare sådan, hvad er det, altså sådan, hvad er det for et menneske, vi har fået, eller sådan. Og der kan jeg huske, at mig og min mor bare sådan på et tidspunkt bare var sådan, vi kan sgu da ikke tage ham der med hjem, og så var vi bare smadret af grin. Vi snakker tit om det der med sådan, jamen, skal jeg grine eller græde, ikke? Og tit så står man bare i situationer, hvor man ikke ved, om man skal grine eller græde. Og på et eller andet tidspunkt i løbet af de her 6 år, hvor min far var syg, og de her 4 år, hvor han har været død nu, der har jeg det sådan lidt, jeg kan jo ikke kun græde. Eller sådan, så på et eller andet tidspunkt bliver jeg jo nødt til at stoppe op og grine i stedet. Og der tror jeg lidt, at, sådan, at folk måske kan få en bedre forståelse for, at man har et behov for at også bare have et liv. Og at det hele ikke skal være så trist, selvom at man har været ude for noget, som er sindssygt trist.